Med en kondenstørretumler som den her, der får du et fantastisk effektiv maskine, som samtidig skåner dit tøj fra slitage. Med den her model, der får du ProSense-teknologi, som med sin avancerede fugt- og temperatursensor tilpasser tørretid og energiforbrug ved hver fyldning. Det er med til at beskytte dit tøj og forlænge dets levetid, samtidig med, så hjælper det dig også med at spare tid og penge. Selvom du er øm over for dit sensitive tøj, så kan du faktisk sagtens tørre det i den her tørretumbler. Den specielle skånetrumle sørger nemlig for at passe ekstra godt på det, hvad du lægger i den. Trumlen bevæger sig i et helt særligt mønster, som modvirker tøjets samfiltres og krøller. Det betyder også, at dit tøj bliver tørt mere jævnt og hurtigere. I dag er det god timing noget, som de fleste sætter pris på, og derfor så er modellen her udstyret med muligheden for at udskyde dit tørreprogram, så det passer til dig. Så ønsker du fx at komme hjem til nytørret tøj, så kan du indstille maskinen til at være færdig, når du er hjemme. Er du måske også optaget af at spare på strømmen, så kan du med fordel tørre dit tøj om natten, hvor taksterne er lavere end i dagstimerne. Du får en række rigtig gode programmer, som f.eks. Bomuld Eco, som bruger mindre energi end de andre programmer. Du får også et helt særligt program til uldtøj og et program til særligt sensitivt stof. Fordelene ved en kondenstørretumler er mange. Blandt andet behøver du blot et stik for at tilslutte den, da den tørrer ved hjælp af recirkulation og derved ikke aftræk. Ved modellen her, der opsamles kondensvandet i en beholder, som du let kan tømme. Alternativt så kan du tilkoble en afløbsslange hertil, og derved sker tømningen helt automatisk. Som en særlig praktisk feature ved den her model er, at døren kan vendes præcis, som det passer til dig bedst.